Hallo, gå væk, spasser! Meget de kan bølger til. Nej. Og det løser på sig for jer selv. Her er det. Go Rainbow! Ja, det er godt. Kom så, Lynet! Kom så, Lynet! Kom så, Lynet! Kom så, Lynet! Kom nu, Lynet! Vi ved! Kom så, Lynet! Kom nu, Mark! Kom nu! Fyr, Mark! Fyr! Kom så, Lynet! Kom nu, Lynet! Kom så, Lynet! Kom nu! Fortsæt, Mark! Fortsæt! Kom nu, Lynet! Kom så, Lynet! Og tredjepladsen til Simon Wagner. Og fjerdepladsen. Ja, det var ikke så godt.